Længsel er jo som regel noget, der er lidelsesfyldt. Altså, man har en fornemmelse af, at det at længes og savne er noget, som gør ondt. Og det er jo klart, at når det er widow's walk, når det er enkens gang, det er enken, der står og spejder ud, så peger det jo selvfølgelig mod det, at det er noget, der går ondt. Samtidig med, så er det også frydefuldt. Og der kan, det synes jeg også, man kan se i skulpturen, i og med, at fiskerhytten er lille og klein, men trappen, hvor du står og venter, og her lige præcis nu kan vi rent faktisk se det, fordi folk står i kø og venter på at komme til at spejde. Så, og den der forventning, der er i ventningen, i det, at man ikke ved, hvad der skal ske, det er jo som regel sådan glædesfyldt og spændende.